Hvis vi starter med at kigge på strukturen og plottet i road movies, jamen så er rejsen i alle road movies ligesom omdrejningspunktet for filmen. Det vil altså sige, at det er det, der driver handlingen fremad. Og hovedpersonerne, jamen de tager ofte ud på en fysisk rejse i form af, at de rejser fra A til B. Og det kan være for at opnå et eller andet mål, som for eksempelvis i Thelma og Louise, hvor at de vil flygte fra deres hverdagsliv, eller i Little Miss Sunshine, hvor en familie rejser ud for at deltage i en skønhedskonkurrence. Og det kan også være en indre rejse, den har de taget ud på, som ligesom er en metafor for deres personlige udvikling. Fordi undervejs, så vil karaktererne lære sig selv bedre at kende, eller konfrontere deres frygt eller problemer. For eksempelvis i roadmovien Into the Wild, hvor hovedpersonen Christopher McCandless ligesom søger frihed fra samfundets forventninger, og undervejs på den her tur, jamen, så opdager han, hvad der egentlig gør ham lykkelig i virkeligheden. Og derudover så kan det være sådan noget som uforudsigelighed, i form af, at vejens mange udfordringer, jamen de ligesom afspejler meget godt livet, fordi at det går op og ned. En anden ting, som vi kan kigge på, når vi kigger på road movies, det er sådan noget som karaktererne. Og karaktererne i road movies vil ofte være outsidere, og det kan være hovedpersoner, som ofte er på en eller anden måde skiller sig ud fra samfundet af. Det kan være, at de er i konflikt med normerne, eller ønsker at bryde fri for de her normer. For eksempelvis i Easy Rider, der er en motorcyklist på flugt fra samfundets traditionelle værdier, og ligesom jagter en mere fri livsstil, fordi det er det, de ønsker. Og derudover så er karaktererne ofte uventede partnere. Det vil så sige, at road movies bringer ligesom ofte forskellige mennesker sammen, som undervejs på rejsen udvikler et eller andet unikt bånd til hinanden. For eksempelvis i Little Miss Sunshine, hvor en dysfunktionel familie, der ellers har svært ved at kommunikere, jamen lige pludselig opdager, at de har nogle nye sider af hinanden, som de ikke vidste i forvejen. Og derudover så vil der ske en transformation. Det vil sige, at karaktererne ændrer sig under rejsen. Det kan være, at de lærer noget nyt om sig selv, eller lærer at konfrontere deres svagheder. For eksempelvis i road-movien Living is Easy with Eyes Closed, hvor Antonio og de unge medrejsende ligesom lærer at forstå hinanden og sig selv bedre. Hvis vi så kigger lidt på miljøet i road movies, jamen så vil den her åbne vej og natur være et landskab, som oftest bliver brugt i det. Det er ligesom en metafor for den her frihed, som karaktererne søger, og de muligheder, som de får. Og de åbne veje, jamen det er også noget af det, vi ser rigtig meget i road movies. Det er altså at sige, at rejsen finder sted på lange veje, som ofte er omgivet for eksempelvis ørkener, bjerge eller andre åbne landskaber. Og det er med til at skabe en følelse af frihed, men også på en anden side af isolation. Fordi det godt kan lige blive lidt fastlåst og langt fra det hele. For eksempelvis i Easy Rider, jamen så bliver de endeløse amerikanske veje et symbol på den her hovedpersons frihedsdrøm, der kæmper om frihed. Og ofte så vil der også være noget symbolik i det her med landskabet, som ligesom afspejler karakterernes følelsesmæssige rejse. For eksempelvis i Into the Wild, hvor at det der repræsenterer ligesom Alaskas vilde natur, både frihedsmæssigt og de farer, der ligesom også følger med i det her med at stå alene uden hjælp. Kigger vi så lidt på selve temaerne i road movies, jamen så vil det være sådan noget som frihed, selvopdagelse og opgør mod de normer, der findes i samfundet, der vil finde sted. For eksempelvis i forhold til frihed og selvopdagelse, jamen så er det ofte hovedpersoner, som søger en eller anden form for frihed for det samfund, de lever i, med de normer, der er i det her samfund. For eksempelvis en meget konservativt og patriarkalt samfund, jamen så ønsker de ligesom at bryde op med de her normer fra deres tidligere liv. Og rejsen giver dem altså mulighed for ligesom at finde deres egen identitet, finde ud af, hvem de selv er, og hvem de egentlig gerne vil være.
For eksempelvis i Thelma og Louise, jamen der handler det om, at de ligesom skal bryde ud af samfundets forventninger og tage kontrol over deres egen liv. Og ofte så er road movies også bygget op af venskab og samarbejde, hvor at udviklingen af relationer, det bliver meget tydeligt, fordi at konflikter ligesom bliver til venskaber. For eksempelvis i Living is Easy with Eyes Closed, jamen der skaber de her 3 hovedpersoner et fællesskab, og lærer at støtte hinanden, og de forskellige udfordringer, de nu har. Derudover så er det sådan noget med opgør med normer, fordi at karaktererne oftest er i konflikt med normer eller autoriteter. For eksempelvis i filmen Easy Rider, hvor at motorcyklisterne udfordrer de her 1960'ernes kontroversielle livsstil og møder modstand fra de her magter, der findes i samfundet. Men tak fordi I så med i den her video. Jeg håber det gav en godt lille indblik i, hvad man kan kigge efter, når man skal se road movies.